Prøv lige at se, et dejligt jungleområde. Det er jo simpelthen fuldstændig natur på fuld skrald. Et naturområde, man kan se ud over her fra et bjerg. Og så kan man se, at duggen den selvfølgelig stiger op, fordi det lige har regnet. Og så har man jo den varme i Thailand, der gør, at det danner dug. Og det er det, vi ser her. Rigtig lækkert. Rigtig flot. Ægte natur i Thailand. Det her, det er Thailand i en nøddeskal. Og så har man bygget det her kæmpe, kæmpe, flotte bygningsværk af et tempel. Lige på toppen af bjerget der. Her har vi guide. Guide. Så var det karp. Ma lai karp. Ma wat, ma tempel, la. Er ni vat eller karp? Løm la karp. Vat eller karp ni? Fond. ผาภูก้อนค่ะผาภูก้อนสวยไหมครับนี่สวยมากๆเลยค่ะวิวดีมากอันนี้วิวธรรมชาติใช่ไหมครับใช่แล้วค่ะวิวธรรมชาติเยี่ยมเยี่ยมสวัสดีครับฮัลโหล how are you do you like the place ชอบที่นี่ไหม yes it's beautiful beautiful yeah okayAnd inside, hang on, inside, nice? Beautiful, very much. Very beautiful. Yes. The big Buddha, sleep? Yes. Yes? And nice, beautiful? Yes. Okay, thank you. Ja, men det er et fantastisk flot område. Det er der slet ikke noget at tage fejl af. Nu kunne I se, før jeg lige filmede her, det var 5 minutter siden, der stod det ned i stråler af vand. Nu åbner himlen så bare lige derovre. Hvis jeg bliver ved med at filme her i 10 minutter, så er den fuldstændig åben himlen. Det er helt utroligt, hvordan det kan ændre sig på under 10 minutter. Her har vi selve indgangen til, eller en af indgangene. Der er 4 forskellige indgange til templet her. Det her, det er en af dørene, tempelporten. Og ellers så er det bare ind herovre. Og det har vi fundet. Så var det godt, gav fundet. Og så var det godt. Så var det godt. Gav nøje. Lad godt gav det. Og vi lader lidt med dig op. Vi er nogen stod. Det er vej. Og Surmund Par. Namor Asar. Så har vi selve terrassen rundt ved templet her. Det er simpelthen bare så flot. Så her har vi indgangen og den liggende Buddha. Rigtig flot.